Hvad så, Roskilde? Vi har Orange Feeling. Vi er Camp Pavillon, og vi vil lave den fedeste camp på Common Ground. Fordi vi har opfundet et spil, der hedder Pavillon, og det vil vi fortælle mere om nu. For at spille Pavillon, så skal du bruge en pavillon, en bong og en Paw Patrol-bold fra IKEA. Og så skal du bruge øl, du skal finde 3 medspillere, og så skal du vælge, hvilken karakter du gerne vil spille som. Choose your fighter! Lyserøde hjørn. Pedelpite. Oljes Heiken Olle. KFLDLSBWKNG. Eller en helt anden. Nu har du valgt din karakter og er klar til at spille Pavillon. Det vil jeg forklare her. Når man spiller Pavillon, så tager man Paw Patrol-bolden og spiller den mellem de 4 banehalvdele, som består af egerne på pavillonen. For at få et point, skal du altså have bolden ned på en af de andres banehalvdele, uden at den rører teltdugen. Det ses der et eksempel på her. Spekt er en måde at vise respekt til, hvis man laver et godt point. Det gør også ved at stikke hånden frem, ryste den, mens man siger spekt, men uden at stille sig op, da Pavillon er en siddende sport. Udover det er der mange regler, når man spiller Pavillon, for at gøre spillet så flydende som muligt. Men det kan du komme og høre om i vores camp, og måske kan du være så heldig at få lov at prøve et spil selv. Godmorgen. Spekt. Simplere bliver det ikke. Sådan spiller vi Pavillon. Og vi kommer til at holde ikke bare Roskildes fedeste, men Roskildes første Pavillon-turnering. Og vi fylder ikke så meget. Det var alt fra Pavillon. Vi glæder os til at vise jer verdens fedeste festivalspil. Ja, vi ses. Skål! Spæk.